Hejsa, jeg hedder Martin. Jeg hedder Morten. Og jeg hedder Mikkel. Og til efteråret, når vi er færdige med at lave sådan et mega lollerende TV-program på den her unge kanal Zulu, så tager vi på klubtur og laver noget stand-up rundt i landet i november. Og det bliver mega fedt. Og hvis du gerne vil se det, så kan man købe billetter. Hvorhen? På fbi.dk. Ja. Lige præcis. Så og i november, efter 3 måneder, så er vi ikke trætte af at være sammen med hinanden. Det er vi ikke. Det bliver så hyggeligt! Jeg er allerede lidt træt af ham. Ja.